Yes. Jeg vil starte ud med at forklare proteinsyntesen, da enzymer jo er proteiner, så det er meget oplagt. Vi starter ligesom inde i cellekernen, det er den, der er heroppe, hvor alt DNA'et ligger. Og DNA, som man kan se på tegningen, det er jo det er dobbeltstrenget. Så DNA-strengen den bliver ligesom åbnet, som vi kan se her, og så går mRNA'en ind og transkriberer den. Og det betyder, at den transkriberer, det er, at den bruger baseparingsprincippet, som vi kan se heroppe, hvor cytosin bliver til guanin, adenin bliver til urasin, kan ikke huske, hvad den hedder, T bliver til A, C bliver til G, G bliver til C. Yes. Så kan vi ligesom se hernede på sekvenserne, at hvis DNA for eksempel hedder TAC, så vil det blive til AUG, fordi A bliver til U, når man har med RNA at gøre, og sådan hele vejen hen, ikke? CAA bliver til GUU. Yes. Så bevæger mRNA, når mRNA'et så har taget så meget, den skulle bruge, så forlader den ligesom cellekernen, bevæger sig ud i cytoplasmaen. I cytoplasmaen, som er resten af cellen, der ligger der ribosomer. Så mRNA'et den går ned i ribosomen, og så kommer tRNA'et med de passende aminosyrer til de tripletter, som der står på mRNA'et, og så binder ribosomen dem så sammen med peptidbindinger, så man ligesom får sådan en lang kæde af aminosyrer, alt efter hvad man nu skal bruge. Der er en forskel på længden alt efter. Og så forsvinder de ligesom ud til RNA. Til RNA forsvinder de ud. Yes. Det vi kan se på den her tegning, det er, at vi har et substrat, og så har vi et aktivt center. Det aktive center, det er den del af enzymet, hvor, som jeg lige sagde, så har vi her et enzym, og så har vi heroppe et substrat. Et substrat, det kan jo fx være i det forsøg, vi lavede i biologi, hvor at vi havde den her 1% stivelsesblanding, hvor vi ligesom skulle nedbryde den fra polypeptider til fra polysakkarider til di- og monosakkarider. Så har vi her vores enzym, det kunne fx være vores spytamylase, som nedbryder polysakkarider. Det er, at alle enzymer de har et aktivt center. Det er en lille fordybning, som vi kan se ved de her fine indhak. Det aktive center det er defineret af de radikaler og aminosyrebindinger, eller aminosyrer, der er i enzymet. De aminosyregrupper, der er i enzymet, som vi sidder her. Og det er ligesom det, der holder fast på substratet, når det omdannes. Så kan vi se herover, at nu har enzymet ligesom sat sig sammen med substratet og begyndt omdannelsesprocessen. Hvorefter vi så ender med at have produktet, hvor hvis vi tager det i forhold til vores forsøg, så vil det her jo være, at vi blander spyttet med spytamylase med vores polysakkarider i stivelsen. Her har vi blandet det, der ligger det og begynder at omdanne, og her vil vi så stå med dis og enkelte monosakkarider. Så enzymet tilbage, fordi enzymet det bliver der ikke ændret på. Så enzymet vil være fastholdt, men substratet vil være blevet til et produkt. Det kan vi jo så også for eksempel se her ved vores amylaseforsøg, hvor vi har den her porcelænsplade, hvor der har ligget stivelsesblanding i alle de her felter. Og så kan vi ligesom se, at de her oppe, der er stivelsesblanding i alle felterne, og så har man tilføjet en smule af jod-kalium farvestoffet, der er helt sort, hvis der er mange polysakkarider, og bliver det ligesom gul, orange, en lille smule rødligt, hvis der er mange dis- og monosakkarider. Altså polysakkarider, dis- og monosakkarider i resten, ikke? Og så kan man ligesom se, at det her spyt, det nedbryder dem. Ved at det ligesom starter, de her de er jo meget lyse, så der er meget af polysakkariderne, der er blevet nedbrudt til mono- og disakkarider. Grunden til at nogle af dem bliver mono, det er, hvis der nu for eksempel er 7 i en kæde, så kan den jo kun lave 3 disakkarider, fordi der skal være 2 i en disakkarid og 1 monosakkarid. Så derfor kan der godt komme en lille smule monosakkarid. Yes. Så det er ligesom det, der sker her. Det er, at vi kan se, at spyttet det er ligesom det nedbrudte. Det kan fx være noget, at der ikke er kommet spyt i de her op, eller er spyttet denatureret. Jeg vil dog vende tilbage til, hvad denatureret er senere, og hvordan det kan skyldes, at der ikke er blevet nedbrudt noget af det her polysakkarid. Yes. Den sidste figur, jeg vil gennemgå, det er reaktionshastighed. Det er fordi, at alle enzymer,
Udover at de kun kan omdanne en slags ting, så har de også specifikke omstændigheder, hvor de fungerer bedst. Det kan enten være ved hvilken pH-værdi de fungerer optimalt, eller ved hvilken temperatur. Så vi kan ligesom se her, at på x-aksen der har vi temperaturer med 10, 20, 30, 40, 60, 60, 70, 80, 100. Og så har vi her reaktionshastigheden. Så vi kan ligesom se amylasen, som vi har inde i munden, i form af vores spyt. Den fungerer sådan ikke særlig godt ved 10, ved 20, der begynder lidt bedre, 30. Og så topper den har sit optimum 37 grader. Det betyder altså, at ved 37 grader, så omdanner amylase flest substrat til produkt over tid, selvfølgelig. Hvis vi så går over 37 grader, så kan man ligesom se, at den falder hurtigt ned. Og hvis du kommer over, hvad der ser ud til at være 243 grader, så brænder den sammen, fordi den denaturerer. Det betyder, at den sekundære, den tertiære og den kvartære struktur i enzymet, det falder simpelthen sammen. Det bliver til sådan et aggregat, en klump, der ikke kan omdanne ting mere. Derfor det kan være rigtig farligt. Altså, det er også det, vi kunne se heroppe med, at hvis nu det spytamylasen, den var blevet hævet op til, for eksempel den blev kogt i mikrobølgeovnen, den havde ramt 100 grader, så ville den simpelthen stoppe med at fungere. Altså kunne det ikke omdanne de her polysakkarider til dis- og monosakkarider. Så har vi termomyl, som ligesom, den fungerer allerbedst ved 95 grader. Det betyder selvfølgelig, at ligesom med amylase, at ved 95 grader, der har den sit optimum, ligesom amylase havde sit ved 37 grader, så ved 95 grader, så er det der, den omdanner mest. Og hvis du så går over 100 grader, så vil den så også denaturere til et aggregat. Ja. Så det var det, jeg havde med enzymer. Håber det kan bruges.